design for knap 3 år siden. Og på daværende tidspunkt havde jeg faktisk overhovedet ikke nogen baggrund. Jeg flyttede egentlig bare til København lige efter gymnasiet, fordi jeg kunne holde ud at være i Jylland. Og derfra der vidste jeg jo egentlig godt, at jeg skulle bruge nogle penge på en eller anden måde, så jeg startede bare et vikarbyrå syede lidt derhjemme for at prøve at øve mig. Og så gik det bare egentlig derfra, at det var, jeg så syede en mindre kollektion, som jeg så gik fra dør til dør og viste frem som butikker inde i København. Og da jeg så fandt ud af, at det ligesom godt kunne gå, så stiftede jeg firmaet for 2,5 år siden. Hvad der generelt kendetegner mine ting er, at det er meget simpelt. Det har en vis form for kant, som ligger det lige mellem basic wear og det, der gør det specielt. Og det synes jeg egentlig var meget vigtigt for herretøj, fordi det er, at det behøver egentlig ikke være for vildt, men det må også samtidig bare gerne have den der kant, som gør det lidt mere specielt, hvilket bare noget, vi mangler, så det er egentlig mest det, jeg stræber efter. Og at presse det lige på grænsen mellem det maskuline og det feminine, så drengene stadigvæk føler sig maskuline i det, men specielle. Den her, der var det faktisk enormt meget de gamle afsnit af Star Wars. De gamle episoder der, som inspirerede mig enormt meget. Fordi jeg blev meget inspireret af det brug af tøj, de har, og hvordan det på en eller anden måde bliver deres form for armor, altså sådan rustning. Og hvordan de sådan konstant bruger det, og slitagerne der er på det, og detaljer osv. Hvilket jeg har brugt meget igennem i den her kollektion, så var jeg vist frem nu, hvilket gjorde, at der var meget af det, der havde raw edge, og havde nogle forvaskninger og detaljer, som gjorde, at det lignede noget tøj, som folk simpelthen har brugt i 5-10 år. Og samtidig også mange shiny materialer, som udgjorde en form for metalagtigt udtryk. Dr. Martens samarbejde, det startede egentlig, fordi det var, at deres danske agent kontaktede mig og sagde, at Dr. Martens de rigtig gerne ville have deres støvler på Copenhagen Fashion Week. Og så var det jo klart, at fordi at en af de eneste herreshows, der egentlig er, så tænkte de jo selvfølgelig på det samme på mig. Jeg havde ikke rigtig lyst til at have støvlerne på mit show, for at være helt ærlig, fordi jeg er så vild med de gode detaljer, de havde derpå. Så jeg skrev egentlig bare tilbage, at det ville jeg faktisk gerne, men på den betingelse, at jeg fik lov til at designe et par Dr. Martens for mærket. Og det skrev jeg tilbage, det vidste jeg ikke rigtig, om det kunne lade sig gøre, og kontaktede hovedkvarteret i New York, som så gav tilbage, at det synes de var helt fedt. Så det var egentlig derigennem, at jeg så tegnede, hvordan det var, jeg gerne ville have den, og så fik jeg produceret en støvle til showet, som udkommer i en limited edition, som man kommer til at kunne købe. Stadig i Danmark endnu. Det ser sådan ud, at fra næste sæson her kommer det nok til at kunne blive købt i Københavnsområdet. Men generelt lige nu er det mest bare i Japan og i Tyskland og i Frankrig, at de fleste bliver solgt, men mest i Tokyo. Det er nok der mit hovedområde der lige nu. Og det var så det. Nu gider jeg ikke mere.